Den 16. september kl. 11 starter Stafet for Livet ved Kolding Storecenter og slutter igen et døgn efter kl. 11. Her gælder det om for de tilmeldte hold at gå eller løbe en masse penge ind til fordel for Kræftens Bekæmpelse. Sidste år var der premiere på netop den begivenhed her i byen, og det var med en rigtig stor opbakning til løbet. Der var 1103 deltagere fordelt på 32 hold, og de gik eller løb til sammen 15.635 runder, der svarer til 13.166 km. Der var 65 fighter med, som er folk, der enten har haft kræft eller er ramt af sygdommen. Det indsamlede beløb til kræftsagen blev på hele 471.076 kroner. I aften bliver der lavet planlægning til det store arrangement, og det sker herinde på Kolding Bibliotek. Jeg skal ind og snakke med nogle holdkaptajner, der hver især stiller op med et antal deltagere til Stafet for Livet. Så har jeg fundet et par holdkaptajner, der skal med til Stafet for Livet. Hvorfor deltager I i det? Altså, jeg deltager, fordi jeg selv var kræftramt i 2016, og jeg var også med sidste år. Der havde jeg ikke mit eget hold, men var deltager på min mands yogahold. Og jeg synes, det var en fantastisk oplevelse at være med til. Og så vil jeg gerne være med til at samle ind for Kræftens Bekæmpelse. Jamen, jeg er også kræftpatient, men jeg er det for evigt. Jeg bliver ikke rask, men kommer heller ikke til at dø af det, så det er alle følgesygdommene. Og derfor er det vigtigt for mig, at der bliver penge til forskning. Så ja, jeg har været syg siden 2008. Sidste år var også første gang for mig. Og det er en fantastisk oplevelse. Kæmpe sammenhold. Så det er en selvfølge for jer begge at komme med ud? Ja. Ja, det er det. Hvor stort et hold er I kaptajner for? Ja, vi er nu oppe på 41 deltagere. Og har fået tilsagn om lidt flere, så måske 50, at vi kan nå op på. Så det håber vi. Team Trollen, som jeg er på, er med 31 deltagere lige nu, og håber selvfølgelig på en masse flere. Og hvad er det for nogle mennesker, I har på jeres hold? Hos os er der alle aldre, både mænd og damer, der er børn. Der er 8 kræftpatienter, så jeg tror måske, vi er en af dem, der har flest. Det er folk, der ikke kender hinanden. Det er folk, der bare har set opslag på Facebook og vil være med. Er det sådan lidt blandet alder? Totalt blandet. Ja, det er lidt den samme historie på mit hold, eller det vil sige, det er heller ikke kun mit hold. Vi er 2 tidligere kræftramte, der har holdet sammen, og vi hedder T-Fighters, som vi begge to starter med T. Vi er også en meget blandet flok. Vi har forsøgt, vores børn går i klasse sammen, vi har forsøgt at få nogle andre klassekammerater med, og det er også lykkedes, og deres forældre, og så er det ellers også bare venner og bekendte og familie, der deltager. Kommer turen til at foregå gående eller i løb? Gående for mit vedkommende. Jeg tror, det bliver en blanding for vores hold. Sidste år havde vi en, der kørte i kørestol hele vejen. Og der var nogen, der løb, nogen, der gik. Jeg tror, det bliver det samme i år. Nu bliver det jo en del runder, I skal ud på. Er I lidt i træning? Ah, det når vi måske inden. Ja, roligt. Lidt i træning. Det hele det handler jo om at samle nogle penge ind til fordel for Kræftens Bekæmpelse. Har I været i gang med at få samlet noget ind? Vi har allerede samlet de første 7.000 sammen på vores hold, og har et mål om 14.000, så vi skal nok nå det. Ja, og på vores hold har vi samlet 7.350 ind, og vores mål er 10.000, men skulle vi komme over, så er det jo kun glædeligt. Det lyder rigtig spændende, så må I have en god fornøjelse på dagen. Tak skal du have. De er i fuld gang med mødet inde hos Kolding Bibliotek. Det er Stafet for Livet, der har holdkaptajnerne på besøg i aften. Og de snakker om, hvordan det hele skal løbe af stablen om godt og vel 10 dage, når det hele går løs ved Kolding Storcenter. Jeg fik talt med 2 af holdkaptajnerne, og de har mange deltagere på deres hold, så de kan sikkert nok få gået eller løbet en masse kilometer ind, og dermed også få en masse penge samlet ind til det handler om, nemlig Kræftens Bekæmpelse. Og med de ord er det slut for vores udsendelse hernede fra Kolding Bibliotek.